Det er alligevel imponerende, at sådan en rod kan vokse ind under fliserne. Men det kan den altså. Og så ligger de og løfter sig. Hvordan får man lige en flise op midt i det hele? Jeg har valgt at bore et hul og sætte en skrue i. Når ragplokken er i, sætter jeg en skrue ned. Upti. Så kan man ellers gå i gang med at fjerne de andre. Og fjerne de rødder, der ligger og ødelægger belægningen. Når arbejdet er færdigt, lægger du bare flisen i på den anden led.